gasbeholder. Hvad har du med den at gøre? Jamen, jeg er chef for gasforsyningen i København, så det er sådan set mit ansvar, at beholderen er her og har været i drift igennem mange år. Der har været nattevægter i gamle dage, og jeg har heldigvis været en af dem, som har været nattevagt rundt omkring, og der tog vægtergården, det var dem, der passede på den. De sagde, der må ikke være nogen ryger af vægter, så jeg var en af de heldige. Så jeg kan huske den her, der lugtede godt af gas. Var den utæt eller hvad? Nej, på ingen måde. På området her måtte man ikke ryge. Det var en af vores forholdsregler. Men gas var der absolut ikke på området. Så det må have været nogle aflejringer, der har været. Det var ventilerne, det er nok det. Men en gang så havde man en mindre gasbeholder. Den var et andet sted i Valby. Den eksploderede en formiddag, jeg kan huske. Jeg kan selv huske det af det her store brag. Vi troede, at den kolde krig var brudt ud, og atomkrigen var der. Har du hørt noget om det? Jamen, det har vi hørt om. Jeg var ikke selv født i 1964. Jeg kom først til verden i 66. Men det var Valby Gasværk, der lå lidt herfra, hvor der gik ild i en beholder, og det sprang i luften derude. Så det var en stor begivenhed. Der døde desværre tre mennesker ved den lejlighed. Og alle, der har oplevet det, kan huske den dag, den lørdag formiddag i september. Rygtet siger også, efter hvad vi så på nettet, en dame, hun har fået ny kæreste i hjemmet, og hun lavede morgenmad til ham. Han lå i sengen, og hun bar den her bark ind med morgenkrøde og det hele til ham, og så sagde det bang. Trykbølgen smed hende ud af vinduet i stedet, og hun landede nede på gaden. Okay, jamen det lyder som en rigtig ulykkelig historie, men ja. Men det var ordentligt brag. Det var det. Sig mig, hvordan det må være et kæmpe arbejde at bygge sådan en der? Jamen, det tog tre år fra 1965 til 1967. Og der er gået 2.000 tons jern og stål til at bygge den her beholder. Men jeg kan også huske i gamle dage, at folk de brokkede sig over, at den skulle bygges, så den tog udsigten. Men i dag der er de jo glade for den. Ja, det er jo det. Folk i Valby finder det meget vemodigt, at beholderen nu skal rives ned. Og det er også derfor, at vi inviterer ind i dag, for at man kan komme ind og sige ordentligt farvel til beholderen og få gjort det med maner. Og her inviterer vi jo ind i beholderen, hvor der er 108 meter til loftet. Fantastisk rum med de dufte og de lyde og det lys, der er inde i beholderen. Så har vi piloterne på de små maskiner. De har brugt den som vartegn. De kunne flyve efter den og navigere efter den. Ja, det er rigtigt. Vi har flylys på toppen, og alle, der er fløjet til København, har jo set den fra luften. Så også det er jo ikke mere fremadrettet. Hvordan bliver den sprængt i stumper og stykker, eller hvad gør man? Den måde, vi gør det på, det er, at vi springer den ned, så den falder lidt ned og lægger sig om på siden. Og derefter så skærer vi den op med store entreprenørmaskiner. Så klipper vi den simpelthen op i små stykker, og så bliver det hele genanvendt, det jern og stål, der er i beholderen. Der bliver mange penge, det jern der? Ja, det er der. Men det koster også nogle penge at rive det ned. Men netto, så koster det lidt at få den væk. Det går godt. Tak skal du have, Stanley. Selv tak. Inge, i gamle dage, ja, du ser ung ud, men du holder dig godt. I 1964. Der var en gasbeholder, der sprang luften ude i Valby. Ja, ude ved Valby Langgade. Hvordan oplevede du det? Som et kæmpe brag, hvor man ikke havde nogen idé om, hvad det kunne være. Og man sådan spekulerede på, var det noget i det hus, man boede, der havde givet det her kæmpe brag. Og så efterhånden kunne man høre alarm og alt muligt, så blev man klar over, åh gudskelov, det var ikke mig, der havde... Hvad tænkte du så, da du hørte alle de alarmer? Jamen, hvad det kunne være, fordi jeg vidste faktisk ikke, hvad det kunne være. Men tændte du radioen for at lytte? Det kan jeg faktisk ikke huske. Du kan ikke? Ej, det ligger også mange år tilbage, ikke? Så skal jeg høre dig. Du kan også huske den periode der. Hvor var du henad? Jeg boede i Valby.
da det sprang ud på Virslev Allé. Og hvordan oplevede du det? Ja, jeg blev først, jeg husker, min mor mistænkte, fordi vi havde lavet et eller andet. Det var typisk, men altså, så senere var det gasværket, og der ikke var sket så meget. Nej, men der, altså, der var mange, det var den kolde krig, og folk troede virkelig, at atombomben var sprunget et eller andet sted. Nej, overhovedet ikke. Nej. I er jo iskolde. Jeg er frygtelig naiv, åbenbart. Det strejfede mig slet ikke. Nå, men der var mange, der troede det dengang. Men i dag, der skal vi op og kigge på det her. Det er noget større. Ja. Jamen, den har vi jo set på mange år, hver gang man kører forbi. Det er ligesom et kendingsmærke. Ja. Vil du savne den? Ja, det er et pejlemærke. Når man kører, så ved man sådan cirka, hvor man er. Det vil sige, når I sætter gæster til kaffe, så siger jeg bare, kør efter gastårnet. Forbi gastårnet og videre, ja. Ja. Og du gør det samme? Ja. Man har jo kunnet se det helt ud fra Amager. Ja. Men hvad synes du, nu skal det rives ned? Er du ked af det? På en eller anden måde synes jeg, det er synd, fordi det er en eller anden form for varetegn. Men altså, jeg kan også godt se, at det åbenbart er umuligt at finde noget fornuftigt at bruge det til. Og det synes jeg er lidt ærgerligt. Godt. Tusind tak til jer begge to. Der står en masse mennesker udenfor, og de vil gerne ind og kigge, og det kan du sørge for, at de kan. Det kan jeg. De er hjertelig velkommen til at komme ind og gå en tur rundt ind i beholderen og se det enorme rum, der er derinde, og opleve musikken, som vi har arrangeret til i dag. Yderligere kan de komme op på første og andet galleri og få en rundtur rundt omkring beholderen, og de kan kigge ud over området og nyde udsigten og se deres kolonihave og måske der, hvor de selv bor. Der må være et kæmpe ekko derinde. Det er der også. Det er en helt fantastisk efterklang. I cirka 5 sekunder kan man høre musikken, fra den stopper. Der er nogen, der siger, at du har været inde og synge højt. Er det rigtigt? Jeg har ikke været inde og synge, men jeg har hørt, at vores chef har været inde og spille på trompet derinde. Og det lyder helt fantastisk. Tak skal du have til det. Velbekomme.
Pedersen, driftleder på det her store anlæg. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg er driftleder i det, der hedder KE Bygas, og vi har ansvar for vores bygasforsyninger og distribution af bygassen og sørge for vedligeholdelse af vores bygninger og værker. Det her område, det er jo så taget ud af drift i 2007, og det står bare og venter på at blive revet ned. Nu skal det her rives ned. Bliver du så arbejdsløs? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har jo så fortsat, efter jeg har været ude på Sundby Gasværk, og har været det i en årrække, hvor vi havde produktionsanlæg derude. I samarbejde havde vi også nogle produktionsanlæg ude på Strandvejsgasværket, som populært blev kaldt Nokken. Og da vi nedlagde Sundby Gasværk, der var vi ved at bygge nogle nye produktionsanlæg, nogle fuldautomatiske anlæg, og de varetager også driften i dag, og de kræver ikke ret meget bemanding i forhold til de gamle anlæg, hvor vi var døgnbemandet. Sig mig, Carsten, bruger folk stadig gas? Vi bruger masser af gas. Den gas, vi laver i dag, den er lavet af naturgas og blandet op med luft. Og er ikke så farligt, som den var i gamle dage, hvor kun lige lige, så man kunne tage liv af sig selv. Og arbejdshumøret hos jer, det er godt, I giver den gas. Det var du tro. Vi har rigtig godt samarbejde i vores lille afdeling. Og I tager også gas på hinanden? Ja, det gør vi også, ja. Sig mig, Carsten, på gasbeholdere, der kunne man normalt se, når der var meget gas i, så hævede de sig og sænkede sig. Men den her, den er bygget på en anden måde. Den er bygget på det, vi kalder en tørbeholder, hvor vi har en silo, eller et beholder, hvor vi har en skive, der svæver oven på gassen. Og alt efter, hvor meget der var i beholderen, så kørte den skive op og ned ind i beholderen. Hvorimod den beholder, vi havde ude på Sundby Gasværk, som er revet ned, der kunne man altid se, hvor meget der var i beholderen, fordi den kørte i stativ, og der var sådan nogle ringe, der greb ind i hinanden. Og alt efter, hvor meget tryk det var i beholderen, så kørte den op og ned i stativet. Så den her, den kunne man ikke umiddelbart se udefra, hvor meget gas der var i beholderen. Når du skal stikke den, skal det være med gas eller med el? Så skal det være med gas. Du er fra den tid, hvor du oplevede den kolde krig med Rusland, USA og Vesten i det hele taget. Ja. Men så skete der en kæmpe eksplosion. Troede du så, at den kolde krig, atomkrigen, var startet? Jeg nåede slet ikke at tænke noget. Det eneste, jeg spekulerede på, det var, hvad sker der nu? Nej, det troede jeg ikke. Hvor boede du? Boede du i selve Valby, eller hvor? Ja, jeg boede på Skyttegårdsvej. Der var mange ruder, der knaldede der. Det var der. Og, du var heldig. Der var ikke nogen af dine, der knaldede? Nej, jeg havde lavet vinduerne stå åben, for det var dejligt vejr den dag. Men hvad tænkte du, sådan lige da det her brag, det skete? Jeg stod i en pålægsforretning i nærheden af Skyttegårdsvejen, og jeg tænkte, så er der med at komme ud af huset nu, inden det falder ned. Men du vidste ikke, hvad det var. Hvad troede du, det var? Det havde jeg ingen anelse om. Jeg kunne slet ikke forestille mig, og slet ikke, at det var gastårnet. Men var det bare en kineser, der sprang, eller var det en ordentlig brag? Nej, det var en meget stor brag. Det var det altså. Det var det. Det var rigtig voldsomt. Så du oplevede det, som ja. Det var. Det her store brag, men du blev født måned efter. Ja. Blev du født for tidligt på grund af braget? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg kom lige til tiden. Nå. Sig mig, du har vel hørt lidt om det? Det har jeg, ja. Igennem min mor, som har fortalt en hel del om det. Men nu har man så bygget en kæmpe gasbeholder her, der er meget, meget større. Så skal vi høre dig. Blev du så ikke lidt nervøs over, at man byggede så stor gasbeholder, hvis det nu skete det samme med den? Nej, jeg synes, det er meget lidt langt væk fra, men så flyttede vi tættere på, så blev jeg en lille smule nervøs for, om det kunne ske. Men det regnede jeg ikke med, det kunne. Nå. Ikke engang til. Det var sådan en stor ulykke. Det kostede også menneskeliv. Ja. Sig mig, bruger du gas eller el? Jeg bruger gas. Og smager kyllingerne eller inderne bedre i en gasovn? Jeg har elovn. Når du har elovn? Jeg har elovn, men bruger gas. Du bruger gas? Ja. Men dengang, der havde vi altså gas til at opvarme lejligheden med. Så den røg jo, og vi kunne heller ikke få mad. Så vi havde ikke noget derhjemme, så vel? Uha. Ja. Sig mig, Jette, gas eller el, hvad bruger du? Jeg bruger gas. Du bruger også gas? Ja. Det er godt for økonomien, og det er rimelig billigt, og jeg er rigtig glad for det. Jo, men hvad er der bedre? Er det ikke det samme, bruger el eller gas, når man steger en kylling? Jamen, i det øjeblik, at du laver mad på gassen, så fungerer det sådan, så at når det er, at der er noget, der er ved at koge over, så kan du skrue ned lige med det samme. Og så falder trykket, for eksempel under låget, og så koger det ikke over. På ellen, der tager det lidt længere tid, så gassen er bedre.
Slow, blah, blah, blah. Bob! Nyttehave herovre. Der er en masse haver og små, bitte, søde huse. Men vartegnet, det skal væk. Hvad siger du dig? Det synes jeg er ærgerligt. Jeg synes, det er en spændende bygning. Den er imponerende. Og den, ligegyldigt hvor jeg er henne i København, så ved jeg altid, hvor min have er, når jeg får øje på tårnet. Men nu dine gæster. Før tiden, hvad sagde du til dem, når de skulle finde dig? Jamen, så sagde jeg til dem, I skal kigge efter gasbeholderen. Og når den er væk, så får du ikke flere gæster? Nej, det gør jeg ikke. Det tror jeg bestemt ikke. De kender dig nu, ikke? Gør de ikke? Jo, du kender de mig, så de kommer nok. Så er det ved siden af Åmarken station. Men det er et vartegn. Men nu skal det rives ned, og der er noget med, at man vælter den. Er du bange for, at den vælter herover? Overhovedet ikke. Ej, det er professionelle folk, der laver det. Ja, det tror jeg. Det vil jeg tro. Jeg har hørt, at de skal sætte noget dynamit i en gang her i november måned. Men Rig, du går ud til æblekage og flødeskum. Tror du, der kommer flere gæster til dig nu? Det tror jeg ikke for nogen betydning. Ellers så kommer vi. Ja, det er godt. Tak skal du have. Ja, selv tak.